Okay, time out, kære venner. Nu skal vi levere nogle gode pointer. Vi skal sørge for, at folk får noget at grine af. Okay? Jan, lidt mere skarp på de der... Det bliver sådan lidt de der gamle lortejokes. Vi skal have gang i afleveringerne, og vi skal have nogle nye jokes, okay? Selvfølgelig. Rikke, de har sagt til mig, at du kan synge. Syng for helvede! Okay. There's no business! Tak, tak. Joachim, vi skal have sådan lidt mere sådan det der flødebolle til nordsmør noget. Kan du klare det? Ja, jeg skal nok. Ja, tak. Krøjer, se om vi kan ramme et slag, og så aflevere til Mikkel, okay? Okay. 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 Ja, tak, ja, tak, ja, tak. Mikkel, vi skal have sådan lidt mere tempo for dig. Det nytter ikke noget at være søn af en kendis, hvis ikke man kan levere varen. Stram op! Ja, ja, selvfølgelig, mand. Jeg hader, når folk ikke er sig selv. Det er fandme uhyggeligt, du. Okay, kære venner, det har været et lortår. Nu skal folk have noget at grine. Er I klar? Hvad kæmper vi for? Ja. Svendborg! Rottefælderevyen 21. Sjov, du med.